rigtig pige. Super. Det var godt. Super. Det var godt. Kom, skal vi tage den anden vej rundt? Sådan, ja. Ikke være sur på hunden. Super. Det var godt. Kom her. Det var godt. Kom. Det var godt. Kom, skal det. Dygtig. Fint. Nu er jeg lige reddet den. Dygtig. Fint, pige. Super. Sådan. Så. Det var lige der. Sådan. Ja. Det var godt skat. Dygtig pige. Flink til at blive hos mig. Dygtig. Dygtig. Fint skat. Det er godt skat. Kom her. Kom her. Bliv her, ikke også? Bliv her på det. Hvad skal det? Kom. Dygtig. Kom skat. Dygtig, kom skat. Dygtig, fint. Sådan, ja, det var godt. Dygtig. Det var godt skat.